Hvordan virker den her schæfer egentlig? Det vil jeg lige prøve at vise kort. Der sidder to klør, hvis man kan sige det sådan her, der kører ind mod hinanden. Og det gør de, når man trækker her. Så kan man låse den ved at trykke den der ind. Og så har man pilen til at sidde derinde i sådan en full capture. Når man så trækker buen helt op i optræk, så udløser den knappen dernede, lige så snart man slipper, så åbner de op. Så ideen er, at man modsætning til QAD-hylderne og ting og sager, hvor den kan rasle rundt, så her der bliver den fanget herinde i midten og bliver holdt fast. Så nu vil jeg prøve at sætte den på min bue og så se, hvordan det opfører sig. Det her det er min vinterjagtbue, min Carbon Defiant. Og her har jeg en helt fuldstændig velkendt QAD HDX eller hvad pokker den nu hedder. Men problemet herinde er jo, at pilen den ligger bare skralder rundt. Jeg plejer endda at tage den der af. Fordi jeg ved, at jeg alligevel bare går, når jeg pyrer sig, så går jeg bare med den. Endda måske nede, og så holder jeg bare pilen sådan der, eller har rejst den op og holder den sådan der, når jeg bruger den her hylde. Jeg bruger også nogle gange en Hamskea hylde på min jagtbue, men nu har jeg lige den her på. Men nu vil jeg prøve at putte den der Schaefer hylde på, og så må vi se, hvad den kan. Nu har jeg hylden på. Det tog ikke mange mikrosekunder, et par minutter. Og her ser jeg så lige med det samme den første udfordring. Fordi på QAD-hylden, der har man jo snortrække til at sidde herude på siden, og så går det ned her ved siden af bøjlen på højburen ned til kablet. Her på den her Schaefer-hylde, der sidder det lige præcis bagved. Så enten skal den rundt om og røre der, eller rundt om og røre ude på ydersiden. Og jeg tænker, at der er mindst friktion her på indersiden. Der kommer man så til gengæld måske i nærheden af den med armen. Jeg vil prøve først at sætte den på her på indersiden og så se, hvordan det opfører sig. Så har jeg monteret den her Schaefer pilehylde. Jeg har valgt, at den skulle... jeg har simpelthen sat det her trækkabel igennem kablet hernede og lige lavet en knude for at låse den. Og lige overskyden, det har bare sat fast der, men det cutter jeg af, når jeg er færdig. Og jeg valgte at lade den køre på indersiden her. Det er der er mindst friktion. Og ideen, når man skyder med den nu, det er, at man, inden man går ud, så lader man den ved lige at trække ned og låse den der. Når man så trækker buen helt op i optræk, så bliver den her snoren stram. Så udløser knappen. Jeg ved ikke, om I så det, når jeg trækker i den her. Se der. Dup. Nu er hylden altså fri, men er holdt af kablet, og når man så skyder, så åbner kæberne her. Noget af det, jeg har bøvlet lidt med ved den her hylde, det er, at det profil hernede, det har en lidt skarp kant herinde på indersiden. Og det gør, at pilehylden som helhed skal ret højt op. Og normalt, så når jeg sætter buer op, så laver jeg sådan, at undersiden af pilen er ude for undersiden af det hul derinde til pilehylden. Og her der bliver man nødt til at hæve pilehylden så meget, at den ligger ja, sådan lige i den øverste fjerdedel af hullet eller sådan noget. Så det er altså måske 8 mm højere, end jeg normalt ville have gjort. Og det har jeg jo så også skulle hæve mit nokpunkt og tilsvarende mit pip. Så det hele er altså flyttet opad. Og så bliver det jo så lidt spændende at se, når jeg lige trimmer, om jeg kan få den til stadigvæk at lave bullet hole. Fordi når man flytter det hele her opad, så flytter man jo nokpunktet tættere på tophjulet end på bundhjulet, og så er man ude i noget noktravel, der godt kan drille lidt. Men det får vi se, fordi nu skal jeg lige prøve at lave en papirtest af den. Så vil jeg lige prøve at køre en papirtest. Så jeg lader lige buen. Sådan der. Nu er den oppe.
Og jeg prøver lige en mere. Så vil jeg lige prøve at lave en ting. En af de ting, jeg er lidt usikker på ved den her, det er, hvis jeg nu har trukket til et dyr, og den er udløst, og jeg bliver nødt til at tage buen ned igen, så åbner kæberne sig. Hvis jeg så får en ny chance her til at trække lige med det samme igen, så vil jeg godt være sikker på, om det her det kommer lige så højt op, fordi der kommer man jo ikke til at trække den op og låse den, inden man skal afgive skuddet. Der kommer den jo til at være fra der, og så trække den op, så pilen kommer op, og så skyde. Så nu vil jeg lige prøve at gøre det. For at se ad, om det påvirker skudbilledet væsentligt. Sådan. Så kigger vi lige. Det ser fornuftigt ud. Det her, det var jo første skud. Anden skud. Der er lidt skygger her. Og det her, det var den tredje, hvor jeg ikke lader hylden først, men hvor jeg bare prøver at trække den op. Og det er ikke sådan, det afviger voldsomt. Der er måske en lille smule variation. Det skal selvfølgelig prøve at testes på 20-25 meter, og se om der er forskel i træfbilledet på, når man har den lat, eller ikke har den lat som udgangspunkt, inden man skyder. Men nu er den i hvert fald sat op. Nu mangler jeg lige at skyde sigtemærkeren ind igen med den nye hylde her. Fordi den er rykket jo de her 8 mm opad. Så tænker jeg, at jeg skal ud og have skudt alle mærkerne ind igen. Det er jo heldigvis Garmin. Og da jeg ikke har ændret på træklængde eller på min pundstyrke, så burde ballistikken jo være det samme, selvom jeg har flyttet mit nokpunkt. Så i den nyeste opdatering af Garmin-sigtet her, der har de lavet, at man kan parallelt forskyde hele sin sigteskala. Så det vil sige, at jeg kan bare gå ind og sige, at alle mine nuværende kalibrerede mærker, at de skal flyttes op eller ned, indtil det hele passer igen. Så det skal jeg lige have gjort. Men det bliver jo så først i morgen. Men indtil videre, cheferhylden her, det er fornuftigt. Man skal bare passe på kanten hernede. Jeg blev nødt til at flytte pilehylden ret højt op for at undgå, at det her det gør ondt i håndryggen, når man ligesom holder her. Nu går den glat med buen heroppe under, så det er fint. Så nu er det ud i felten at teste den herfra. Så er der lige blevet mørkt i værkstedet, fordi jeg er lidt usikker på, om ved at jeg har flyttet nokpunktet 8 mm op i buen, om det giver skæv nok travel nu, fordi at trækpunktet på strengen ligger højere op i toppen, end den burde. Og det kan man teste ved at skyde sådan en lysnok her, lige at filme det, og så finde lige præcis det billede, hvor skuddet det går af. Så kan man se den streg, som lyset her det tegner, om det går op eller ned, om det går lige. Så nu vil jeg lige prøve at give et skud, og så vil jeg prøve at finde det billede, og så kigge på, hvordan det går. Så går jeg lige ind i filmen og finder det ene billede, som viser lige præcis, hvornår skuddet det er gået af. Her på billedet kan man se lysnok sporet, og det ser jo fint lige ud. Så jeg tænker, at min nok travel her, den er okay, selvom pilehylden er flyttet op. Så vil jeg lige afslutningsvis, inden jeg rent faktisk begynder at gå på jagt med den her hylde her. Det skal jeg om 3 dage, 4 dage, så skal jeg til Sejrø. Så vil jeg bare lige vise, hvorfor det egentlig er så smart. Nu har jeg jo ikke rigtig vist, hvorfor det var smart, men man kan se her, at pilen den bliver holdt fast. Jeg kan ikke engang høre, den rasler, indtil man så skyder. Så det er det, der er så smart. Det var lige mine tanker og sådan... Forløbig test af den her Schaefer pilehylde.
Og så vil jeg selvfølgelig lave en opfølgning, når jeg har været ude i virkeligheden og prøve den på jagt og har gået og skudt lidt med den. Jeg vil selvfølgelig også prøve at skyde 50 meter med den og se, hvordan den er præcisionsmæssigt i forhold til mine normale pilehylder og hvad jeg plejer at kunne gøre med dem. Så det bliver spændende at følge med i, men er der spørgsmål, så skriv på e-mail eller på Messenger til info@haugesbueskydning.dk. Og hvis man er interesseret i Købing, så er det Bogear, der har dem, som de eneste i Danmark. Bogear.dk, som har butik i Virklund lige syd for Silkeborg.